Gå i gang! Kom nu! 1, 2, 3 nu! Det tænkte jeg også på. Du skal lægge det på Facebook. Det kommer på Facebook! Det tænkte jeg også på. Talent 2012! Ja, kig derhen! Det er god skudkamera! Det er god skudkamera! Kig derhen! Kig der! Kig der! Gå lige lidt frem! Taber! Kom så! Kom flere ind! Ryk dig! Kan du ikke se, mand? Jeg filmer! Dagen! Det bliver! Hvad sker der? Slap væk! Kald Dagen! Hold op! De skærme sig. Ja! Det er min tur! Må I se den her video? Eller må I se? Nej, det er dreng. Jo, det er. Vi lavede min aftale. Hallo, lad mig lige se den her video. Kom nu! Kom så! Nu skal danse en anden dans! Hvem har åbnet den der over mig? Kaster Kato! Kato! Bare rolig, jeg skal nok sætte den ind på Facebook. Nej. Jeg skal nok sætte den på YouTube. Jeg kan så sætte den på YouTube. Ikke mere, okay? What? Livrunder! Filmer du mere? Du må ikke filme mere. Hallo. Vi er inde på Facebook. Okay. Nej! Okay. Stop af. Eller synes det? Nej, I er ikke sjov mere. Kom nu, dans! Ja, ja. Sådan er det. Hallo, hvad laver du? Hallo. Der kan den der gullig ramsam samtale. Nej. Jo. Hallo. Hallo. 1, 2, 3. Prøv at se den anden samtale. Det er nok det mest billigste. Prøv at se Freja, hun er så glad. Kom Freja, op og stå. De kan gøre ikke mig. Nej. Kom, stå her og gør det. Jeg siger 1, 2, 3. Og sig hej til Facebook. Sig hej til Facebook. Jo, vi har Mette. Sig hej til Facebook. Sig hej til Facebook. Hej.